Mine damer og herrer, sig tak til Jazz! Stop det, Jazz. Nu skal I høre. Øsenier, tak fordi I kom. Det er fantastisk at se jer fylde sådan en sal herinde. Der er lige en enkelt ting. De er simpelthen så søde, alle de her mennesker, der går her nu. De er så søde, I tror det er løgn. Men de er så røvdårlige til at klappe den her fødselsdag, som vi har. Og det ved I jo, det kan I. Vi sidder på ryggraden, er det ikke rigtigt? Prøv at se her, hvem vi har siddende herovre. Er I klar? Vi holder fødselsdag, vi holder fødselsdag, for vi fylder 38 i dag. På efterskolen her, vi elsker hver især, dig tillykke og et dejligt vejr. Vi håber du må have en rigtig dejlig dag, og fest i gode venners dag. Vi håber du må have en rigtig dejlig dag, og fest i gode venners dag. Der er ting, man kan huske. Der er ting, man bærer med sig. Og de ting, dem kan I opleve lige om et øjeblik. Lige pludselig vil erindringen skylle ind over jer. Fordi I har selv stået her. I har selv stået her. Bastian, du har siddet bag tønderne og basket. I har selv stået heroppe på scenen. I har stået bag koret. Kubi, du har ligget lige her. Du havde en hel iPad i munden på et tidspunkt, men du lå her. Så I kan huske, hvordan de har det. I kan huske, hvordan næserne de løber derude nu. I kan huske, hvordan knæene de begynder at ryste. I har nemlig været der, mine damer og herrer. Er det ikke rigtigt? Er I klar på at give dem en kanon oplevelse? Så publikum! For hvis så er det, så har jeg kun én ting at spørge jer om lige nu. Et lille spørgsmål. Et lille spørgsmål. Er I klar på at svare? Ja! Hvis jeg nu siger ja, ja! Ja, ja! Ja, ja! I er de bedste! Før Kristus blev Georgianer besejret romerne efter lang og hård kamp. Deres høvding Vercingetorix ligger våbnet for Caesars fødder. Hele Gallien er besat, og dog, en enkelt by holder tagerstand mod besætterne. Helt omringet af de overlegne romerske styrker. Og i en lille gallerby træffer vi vores gamle ven, Asterix. Se, han er netop på vej ud på jagt. Kommer du snart hjem, Asterix? Jeg har igen til middag.
Ved selve Mars, hvad er der dog sket med jer? Er I blevet slået af en styrke af en overlegen størrelse? Overlegen størrelse. Det er meget svært at sige. Der var kun én. Det er svært at sige, om det bare er en overlegen størrelse. Altså, måske på den her størrelse, men jeg ved ikke, om det er overlegen. Det er Jupiter! Der må ligge noget bag den ufattelige styrke. Operation tilbage til basen! Obelix! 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 Lille fik vi gerne møde dig! Står lige dernede. Lillefix! Asterix! Lillefix her! Du træffer mig! Er den Obelix blevet helt skør? Hvad sker der noget ondt med? Det forholder sig således, at... Han lille fik sig på hukommelsestab, og mærkeligt nok kan hun kun huske dit navn, Obelix. Og du er derfor blevet hidkaldt. Ja, Obelix! Hvor er du glad for at se Det dufter godt. Kom, Obelix, vi skal hen til troldmanden. Jeg skal have min ration trylledrik i dag, og jeg vil hen til ham nu. Kom, Obelix! Jo, Asterix, hun kan kun huske mig. Det er meget muligt, men kom nu, Obelix, bliver der sagt. Vent, Jeg tror, jeg er ved at få min hukommelse til. Hvad? Ja, kan du spørge mig, Obelix? Obelix! Obelix! Du fandt den grød, da du var lille, gjorde du ikke? Du skal da ikke have noget trylledrik. Det er kun de andre, der skal det. Du kan bare gå. Asterix. så skal du Så er det godt, I to. Kom så, alle sammen. Gælder! Miraculix! Kom så! Hvad sker der med Miraculix? Det er godt, I alle sammen kunne komme. Det er magiske drik, som vil gøre så stærk uovervindelig. Oprindelsen til denne drik stammer fra tidernes morgen. Den er gået fra mund til mund og gryde til gryde. Det eneste, jeg kan nævne, er nicotin og hummer. Ja, hummeren, den er for smags skyld. Min smag, den er efterhånden blevet stop. Obelix. Ja. Det må du altså ikke. Jeg føler mig svagelig. Nej, Obelix. Jeg er sved i håndflader, rumlen i maven og hjertebank. Nej, Obelix, nej. Du ved det godt, altså. Du faldt i gryden, Det er jo lille, så virkning og holdt hele livet hos dig. Ja. Ja. Men er du så også stærk nu? Ej, bevis det. Skal jeg vise det? Ja. Vil du godt se? Skal jeg bevise det? Ja. Okay. Stop! Obelix, kom her! Galler! Romerne har holdt sig i ro i alt for lang tid. Det er et dårligt tegn. Glem mig i jeres galler. Glem mig i jeres trylledrik. Jeg glemte det ikke. Det var lige det, jeg sagde. Du må ikke gentage det, jeg siger. Du går hjem. Hjem. Lev Majestix for høvding! Lev Majestix for høvding! Lev Majestix for høvding! Lev Majestix for høvding! Maja, Hvad nu? jeg føler mig lidt svagelig, og det vil ikke give mig noget. Hør nu her, Obelix. Du fejler intet. Du er sund og stærk. Utrolig stærk. Utrolig sund. Der har vi Troubadourix! Jeg er svagelig. Nej, jeg synes nu nærmere, det ligner forelskelse. Og jeg har en sang til enhver lejlighed, så nu vil jeg kvæde dig. Så trupper, det kan stå selv. Helt uden forsvar. Er vi to helt vildt rigtige? Stop! Du skal ikke synge mere nu. Du skal synge.
Her skal vi to ikke bare folde det her ud. Stå med åbne arme, stå med smil, stå for skud. Ikke hold det ned, ikke pak det ind. Ikke skærme det mod regn eller sne eller vind. Så tro på det kan stå selv helt uden forsvar. Tro på det kan holde, det er så fedt det vi har. Når jeg ser det hele højt op ovenfor, er vi to helt vildt rigtige, jeg ved det bare. Jeg ved det bare. Hvis ikke gang jeg slår dig, det skal ingenting. Jeg glemte mig bagud og lukkede ringen. Jeg passede på mig selv og fløj væk i tid. Men du tog mig til side og sagde, du skal vide, at det her kommer ikke hver eneste dag. Og hvis du bare giver slip, så stikker det af. Det er de ord, der hænger ved mig nu. Kunne det ikke opsmænd skulle så kunne. For de går fra hinanden. De kan ikke få det til at hænge sammen. Og så står der en anden. Men vi to kan ikke klare os uden. For de går fra hinanden. De kan ikke få det til at hænge sammen. Og så står der en anden. Men vi to kan ikke klare os uden. Og så tror du, det kan stå selv helt uden forsvar. Det kan holde, det er så fedt det vi har. Når jeg siger det hele højt op ovenfor, er vi to helt vildt rigtige, jeg ved det bare. Så tror du, det kan stå selv helt uden forsvar. Tror du, det kan holde, det er så fedt det vi har. Når jeg ser det hele højt op ovenfor, er vi to helt vildt rigtige, jeg ved det bare. Så tro på det vi har. Og når vejen ikke er klar, og der er pakket af, vi kan komme til land. Men lige nu er vi landet på så fint et sted. Her kan vi endelig med. Vi er endelig med. At det her, det handler slet ikke om kærlighed. Det handler om krig! Jamen, så vil jeg da kvæde i kvæde for at give piger. Ja, de fatter slet ikke min kunst. De gælder skulle vi have besejret for lang tid siden. De holder os for nær. De kan besejre os med kun én mand. Det er ikke spor færre. Vi er jo helt til grin. Ja, nej. Hvad nu? Vi skal finde ud af, hvad der gjorde dem så stærke. Du har ret. Romer! Ja, ind og jeg kommer. En af jer melder sig frivilligt som spion. Med udsigt til så mange begejstrede soldater, bestemmer jeg hvem. Det bliver... dig! Delirium har tabt, delirium har tabt, delirium har Nej, tabt. nej, jeg gjorde ikke. Jeg tabte ikke. Jeg er så ikke tabertyp. Belønningen bliver jo stor. Nej, velkommen. Ej. Det bliver værst for dig selv, hvis du ikke gør det. Okay, jeg gør det. Kamufler ham som galler. Så bliver det altså heller ikke bedre, det her. Hvis jeg ikke vidste, det var dig, Leon, så ville jeg tro, du var en ægte galler. Vores spion er klar. Bravo. Læg ham i lænker. Ikke længere. Nu kan du komme ind og komme i nærheden af gallerne. Du rasler med lænken. De kommer og befrier dig. Og så kan du udspionere og aflure deres hemmeligheder. Aha. Hvad mener du om min plan? Jeg mener ikke spor for. Jeg fatter ikke en skid! Før ham væk! Straks! Formation, før delirium væk! Små slag! Jeg er ikke rigtig fange! Jeg
imperium. Du er den eneste slev, når de overfalder os. Jeg skal beklage dig. Formation Ildlandet, så vi kan skyde de der kalder. Jeg er for til det her. Jamen, det er sandt! Sej! Kom, så vi kan skyde kalderne. Okay, jeg tæller til 3, og så har vi information. 1, 2, 3, formation! Forbandede romer efter sådan nogle slapsdanse. Det var nogle ting. Jeg kunne bare slå. Skattemand! Skat, hvor er du? Nej, hvad laver du deroppe? Kom så ned derfra, det er en forfarlig i. Kan jeg ikke huske det? Jamen, goddag, Asterix og Obelix. Hvad laver I der her? Se der råber min gattes fanger. Ham befrier vi! Hvor er det eneste, jeg er helt rundt, der ikke kan skide? Formationsterning! Ja, jeg vil række, ikke? Hvad er det, du mener? Hvad er det, du mener? Processor! Vi kunne samle dem op, vi kan gå fra. Kom, gamle ven! Opgaven er fuldført. Vi skal nok få de lænker af. Hvem er du? Jeg hedder Delirix, og jeg var på Paris. Paris? Jamen, jeg må stadig have fred og ingen far. Ja, men som det så med mit vågne og opvagte blik, så tog de mig på en spion. Det er det, jeg siger. De skør i rummer. Ja, kom med til vores by. Der er sikkert. Der er kun galler op. Jeg tror ikke, at det er en god idé, at du snakker med fremmede. Formation taktisk tilbagetog. Formation, lad os komme væk herfra. Formation, jeg er ligeglad, bare så længe vi ikke er her. Ja, kom så. Hurtigt. Vi er nødt til, at de kommer tilbage og tæv en gang til. Vi gør en fest tilbage på rejsen, nu vi er så godt i gang. Velkommen, fremmede. Herunder Frederik. Ude godt, hjemme bedst. Lad mig foreslå en velkomstsang. Nej, så måske en anden gang. Nå, sætter du bare lidt om i byen. Jo, tak, men jeg kunne godt tænke mig at se, hvad det er, de laver. Fisk. Jeg vil købe en fisk. Okay, jeg ved, at man skal spise nogle af dine fisk. Men det er jo helt frisk. Ja. Det er jo godt med dig. Man skal jo være komplet, skal jeg få nogle af dine stænkefisk. Som om du overhovedet kan lugte noget. Nu skulle jeg så stå og påstå, at jeg kan lugte noget. For det kan jeg. Jeg kan lugte, du stinker. Bagtesten! Hallo, jeg mangler så stor bagtesten. Ja, jeg er på vej. Øj, hvor er de stakke med hemmelighederne. Hvad er nogle hemmeligheder? Hvad er deres styrke? Det er vores troldmand Miraculix. Han har en hemmelig dryllerik, og opskriften får du aldrig at vide. Hvad? Kunne jeg engang vide? Øj, hvor er det færdigt! Kan man ikke se os til landsmand? Jamen, hvor er vi så henne? Skal jeg fortælle om det? Ja, hvad gør vi? Vi kunne spise vildsvin. Nej, men det var fordi min familie, de sovner mig bare sådan. Okay så. Okay, ja. Så kom vi. Miraculix! Det er vi vel ikke så ved, for vi er så stærke. Hvad ved du om ham, Asterix? Hvad er han for en fyr? Ham har jeg da ikke set før, nej. Ikke noget, egentlig. I taler om. Det tør jeg altså ikke. Ej, men det var fordi, jeg vil bare skynde mig at arbejde igen pludselig. Hvad slags arbejde? Jeg er turistfører, og jeg viser rundt i Paris for nat. Nej, det tror jeg altså ikke, at vi kan få med til. Jeg forstår. Så går jeg bare. Jeg vil kæmpe mig hele vejen hjem, og hvis romerne kaster mig for løverne, så vil jeg sige med hver bid. Det er mine venner,
det stille og roligt din første gang. Den var alt for stor. Så tager lige den der. Jeg tror da godt, at jeg kan klare den. Man kunne alligevel lidt på. Så. Ej, den er det. Mine kære landsmænd. Jamen, hvad skal vi så nu? Vi skal danse! Det forholder sig således. At folket skal samles, der skal festes, og der skal danses. Lad dansen begynde. Asterix og Dillerix, I skal her op og stå. Ja, det skal vi gøre. Ej, det er så. Robert, kom her! Ja, ud! Nu. Stille dig. Ti stille. Musik. Beat, I won't stop, won't stop the beat, go! Everybody, move feet into the night, everybody, move feet into the night, oh yeah, oh yeah. Don't stop the beat. I can't control my feet. Beat, moving in the street. Come on, everybody, move your feet. Don't stop the beat. Can't stop the beat. I won't stop the beat. Go! Everybody, move feet into your body. Whoa! Everybody, move feet into your body. Whoa! Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Sing song and you sing along. Just put my records on and all your troubles are dead and gone. Don't stop the beat. I can't stop the beat. I won't stop the beat. Go! Everybody, move your feet into your body. Whoa! Everybody, move your feet into your body. Whoa! Oh yeah. Oh yeah. Go downtown. Oh yeah. Go downtown. Oh yeah. Go downtown. Oh yeah. Booty pie! Oh yeah! Oh shit! Fanger! Det nyttesløs, han har lige fået mit skuldebræk. Den er altså for god. Jeg kender gældernes hemmelighed! Hvad er det? Det er en snydt! Det er en trylledrik! Og hvor er det nu? Delirium. Ja, Jeg vil se, hvordan denne trylledrik virker. okay. På dem! Tæv dem! Trommesolo ben! Trommesolo arme! Trommesolo hoved! Du siger ikke også bare noget pjat. Ja, hvor er det til dig? Skal jeg blive bevidst 2 gange? Trommesolo ben! Trommesolo arme! Trommesolo hoved! Wow! Så stærk! Ja, det var da en skam, du ikke havde taget noget at drikke med hjem, så vi kunne studere opskriften. Jeg synes, det er bare sådan mega meget, det bare så strømmer op. Ej, nej! Jeg tænker mig, men hele grund har jeg den her. Ja, I kan gøre det. Okay! Hop, på manden og trommer!
samarbejdsvillig. Den her trylledrik, hvor længe tror du, den holder? Ved jeg altså ikke. Tag og løft en sten. Den der. Jeg vil ved, at man taber den. Det kan jeg godt simpelthen for åndssvagt, det her. Altså, jeg synes stadig ikke, at spare den op. Nej, fej altså, men jeg har så stadigvæk den her. Hvad kan det nu? Du er så stærk. Ej. Hvor er det bare hårdt. Og jeg så ved, du så er en rigtig stærk dreng. Nå, du er nok ikke så stærk mere, var. Jeg skal i skoven for at hente masser af urter. Asterix, kan du passe godt på Valensby, mens jeg er væk? Jeg er lige straks tilbage. Så skal... den kan jeg nok ikke rigtig bruge, nej. Den er lidt knækket, men... Jo, den tager jeg. Du falder! Vi har! Vi skal lade fast, Claus! Okay, kommer når jeg urter i hånden, altså! Vi har et røde nok! Bravo, Tullius Octopus! Som belønning får du en tur til Rom og en tur i cirkus. Tak! Nu skal jeg ind i cirkus! Nu skal jeg ind i cirkus! Du vil ikke skumme, når jeg stadig har urter i hånden, altså! Nå, Gryde. Giver du mig så opskriften på trylledrikken? Det har jeg ikke. Nej tak. Romer! Ja, Underkast ham tortur i værste lidelser. Det skal nok få gjort ham mør. Jeg skal lige på med det der store sommerfulde. Er der ikke nogen, der kan holde min urter imens jeg bliver bundet? Kom ind i venner! Skær halsen over på dig! Du er syg, monster! Tag! Nu! Jeg kan ikke tale. Tag nu! Nej. Nu er det fint af timevis, og det er stadigvæk ikke hjulpet. Ja, det er fint af timevis, det er stadigvæk ikke hjulpet. Altså, jeg kan stadig ikke tale. Jo, det har hjulpet min gigt. Giv mig kniven. Jeg holder ham. Jeg slår ham ihjel. Stop! Tag nu, Dryde. Du skal blive fyrstligt belønnet. Hvor en hel hest. Jeg siger stadig meget nej tak, ellers tak. Tag nu, og du skal blive forgyldt, fantastisk forgyldt. Nej tak. Nå, jeg slår dig ihjel, jeg bygger en galge, jeg graver en grav, jeg halshugger dig, og så dør du. Og du dør af det! De har bygget en galge på bakkens top. Jeg har 25 minutter endnu. Hele byen vil se, at jeg bliver klynget op. Jeg har 24 minutter endnu. Jeg har sunget frihed, vold og tvang. Jeg har 23 minutter endnu. Om lidt, der har jeg sunget for sidste gang. Jeg har 22 minutter endnu. De har givet mig det måltid, som jeg bad dem om. Jeg har
the eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over your sons. Fishes swim and die, and we should all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling our Father
galt, Astrid. Så er det galt, Astrid. Så er det galt. Miraculix er gået for at hente Mistelten, og han er ikke kommet hjem endnu. Det forholder sig således, At det er nødvendigt, at vi får vores gode troldmand hjem igen. Vi er bange for, at der er sket ham noget. Asterix! Obelix! I må finde ham og få ham hjem. Og desuden forholder det sig således, At vores teenage-nevø Provoix, han trænger til en smule opdragelse. Det kan ikke passende stå for ved samme lejlighed. du drager med. Det tror jeg altså også, jeg gør. Jeg har sådan en camouflage/overlevelsestaskepakket, som er aldeles velegnet til missioner som den her. Prøv lige her. Come on, jeg tager ikke på tur med de der. Der kan I se! Han trænger til opdragelse! Afsted! En teenager med på mission, det kommer godt nok til at kræve en smule omsug, tror jeg. Vi skal passe på Asterix. Du har ikke fået din tryllerekling. Der sker ikke noget. Og hvis der sker noget, så smadrer vi dem! Ikke også Obelix var sådan også to sådan sammen. Øj, det er mega fedt. Er det her, bussen kører? Bussen? Ja, bussen til Hartsen. Skattemann! Har I set til Linux? Han er blevet væk igen. Nej, der var det jo skat i alt. Hvad laver du her? Jo, Miraculix! Miraculix! Og sælge kører og er en ulykkelig fyr. Hvis jeg selv og mine dyr hvor skal og så kunne køre. Jeg sikrer området! Og vi nødig sælge dem, hvor den skal og så komme hjem. Og så bliver det med hver, hvor den skal og sælge igen. Området sikret. Og hvad for noget? Hvad sker der her? Du skal omskoles, min ven. Nyt job. Hvad så? Du skal sælge din kære. Hvor er det? Sælg din kære til hjem med dine dyr. Ej, seriøst, hvad sker der for, I tror, der er nogen, der har købt det lort? Det er med i en snedig plan. Det forstår ikke noget. Det var da så ringe. Skide god idé. Jo. Kør rundt. Ej, men du ikke stoppe med at synge den dårlige, den sang. Og så. Sig mig. Har du set en druide, som hakkede Mistelten? Jeg så en bede, men jeg var på vej i et net her i kommer, som romerne var. Hvad? Du kører straks til Belgium. Jeg skal slet af den vej dog. Okay dog, så har vi en. Kør rundt og sælge køer og er igen. Stop! Jeg kommer flashetøj med. Hvad nu? Det er derfor, jeg holder til mig. Ja, det er godt, du gør så. Okay, nu er det meget vigtigt, at vi opfører os som køer, okay? Som køer. Ja, Jo. ellers bliver det fatalt, okay? Køer. Ja, den øver du da lige lidt på, ikke? Så har man set det med. Hold da op. Proix! Jeg er en type, der gør en god camouflage. Så er det godt. Nu vil camouflage tøj på. Skal jeg smadre ham? Vi kan gøre det sammen! Nej. Jeg må ikke smadre en time. Jo, flere køer. Det var da så ringe. Så har vi en. Kør rundt og sælge køer. Ja. Hvad er det, du har med der? Det er ikke.
harmløs. Og det fjols var lige ved at lægge det hele. Så er der over at finde ruden. Lad os nu syge. Jeg har en plan. Okay, vi lister. Vi kigger. Vi holder øje. Vi må ikke blive set. Og så finder vi Miraculix. Det der, det går ikke med til. Det går ikke med til. Du stoler efter. Men det er jo en dårlig plan. Jeg spørger dig. Vi må og skal have den opskrift af gryden. Snart vi har den, så sejren vores. Vi drager til Rom og indtager Caesars plads. Julius Caesar. Ja, netop ham. Vi to, vi laver en alliance. Jeg har brug for dig. Og snart skal der kun én til den alliance. Jeg kaster ham for løverne i Rom. Caesar, det bliver mig. Og kun mig. Som en gang
være der altså. Obelix, du tager dig teenager efter mig, og du smadrer ikke nogen. Ham, han hedder med den mærkeligste barnpiano, så Så står du. Ja, eller du smadrer mig. Tillad det. Jeg skal befri min Obelix. Hvor er du ude? Det er min ven. Den kalder til den, der kalder. Du bliver der. Vi har noget stærkt, ikke? Asterix, lille fix. Ja, det er den. Længere historie. Men det er så længe siden, du har fået din trylle af. Du kan ingenting uden din tryllekræfter, altså. Vi er kommet for at befri dig. Og desuden, så har vi en plan. Hvad vil du have alligevel? Så skal vi lave lidt sjov. Konservatum! Hvad er der nu? Der er en galler i teltet, hvor bruden er. Men vi har brug for forstærkning for at holde på. Vi er Jupiter, væk dog straks alarm! Giv jer galler! Ellers så bliver jeg nødt til at blæse til angreb! Hallo, overgiver jeg. Ja eller nej? Jeg bliver så nervøs af det. Jeg kaster mit sværd af Centurion, som han gjorde det ved Centurix på sin herre Cæsar. Hør nu her. Vi overgiver os. Så grib den dog, krydser! Ellers så ryger jeg i cirkus som løvemad! Hvorfor er det cirkus? Som løvemad? Nej. Ej, så gider jeg. Så grib den dog! Jeg tager det igen! Tror du ikke, det vil være en god idé at smadre nogen nu? Det er ikke det er dine venner. Det er nøj. Min opgave er at holde øje med dig. Vi bliver her. Kom ikke for godt i gang. Nå, druide. Du vil ikke give mig opskriften. Nu skal dine venner tortureres, så du kan få tungen på glæde. Bare prøv at se, hvad der sker. Så gør sådan her. Stop! Sidste chance, druide. Giv mig så den opskrift, eller det går ud over dine venner. Ha! Jeg frygter ikke Pius. Jeg frygter min ven! Ja, og jeg stoler fuldt og helt på mine venner. Så lad gå! Bind gallerne. Gonna spin it. Nobody's gonna mess me around. Hey, Satan, break my dues. Playing in a rocking band. Hey, mama, look at me. I'm on my way to the promised land. I'm on the highway to hell. Yeah.
Stop de skrig! Det der. Jeg siger alt. Hold i det, Gud! Men jeg er slet ikke begyndt endnu! Nej! Må jeg ikke bare lige? Nej! Bare lige? Sindssyg kvindemenneske. Nå! Laver du så den trylledrik? Altså, jeg skal nok. Men det kræver en hel masse urter ud fra skoven af, ja. Galler! De skuffer mig! Du skal have, hvad du skal bruge. Romer! Ja, og så, ja. I tager af det. Og du skal til at trylledringen er færdig. Nå, ja, det skal jeg nok. Så går jeg vel. Nå. Ja. Okay, jeg se. Der er middelten. Lidt urter. Så kan man sige. Og nogle støv. Og lidt salt. Og lidt peber. Ja, det går op. Jeg kan se. Men der mangler noget. Hvad er det, der mangler? Ja, det er meget vigtigt. Meget vigtigt. Nu. Det mangler jordbær. Jordbær? På denne tid? Ja, altså, det bliver ikke nemt, men vi kan jo bare sidde her og vente på de der jordbær, til kommer op igen. Nej. Så er nogen ud af nogle jordbær nu! Ja, stad med! Ja, start på! Nå, så må vi se. Afmars! Normal mars! På plads! Nej, altså, det er kraftigt. Ja! Det er vel spændende at tage mine topper og skaffe nogle jordbær. Hvad? Ingen jordbær! Nå, vi har lidt over det. Så det har I! Hey! Der har vi jo Tulles Aktiepuls. Hun har jordbær. Ja, men hun har masser af jordbær. Altså, jeg har sådan lige købt dem, ikke? Det er sådan ret dyre. Så, Hold inde! Vi skal bruge betrylledrikken. Men de smag jo lige så godt! Her er de jordbær, som vi bad om så du skulle bruge til trylledrikken. Tak skal du have. Så er den færdig. Tag den imens det var. Er man lidt ivrig? Hvordan skal jeg vide, det kan gift? Ja, Det vil jeg gerne smage på. Hvem taler? Kom nærmere. Jeg vil gerne smage. Spladen går i vasken på det dig nu. Så smager der. Flere galler? Nej, hvis det er den rigtige drik, så bliver det jo nærmest alt for stærke. Nærmest uovervindelige. En af jer melder sig frivilligt. Jeg sagde, en af jer skal melde sig! Nu! Konserventum. Det er altså alt for farligt med vores egen mand. Ja, det er det. Hvad nu hvis vi havde en forsøgskanin eller sådan noget? Du har ret. Hey, Knud er! Hey? Ja, goddag min gode mand. Hvordan går det? Det går ikke godt. Afbækker ude af kunne min kære her. Der er ikke nogen, der vil købe det, og det er altså hans skyld. Jeg forstår ikke rigtigt, men kan du lidt med den drik? Nej, ellers tak dog. Fjo. Hvor er I alle sammen ser på mig? Har I alle set en bunddrik bouillon? Så du har drukket af verdens stærkeste mand. Han har ret. Slå ind! Straks! En skal melde sig! Hør, hvad med mig? Ja, så ham. Meget god idé. Jo. Slå! Slå så. Tøsedreng. Jeg har en ordentlig dask. Spiller. Nej, det var
det har jeg lige regnet med. Åh. Og som selve jorden, så er det godt. Ej, er det okay, vi kan puste på det så? Hvis det er ellers, ja. Det er godt, det er godt. Det er så. Er det man skulle drikke? Åh, du skulle drikke! Vejen til Rom ligger åben over perpetuum. Cæsars dage er talte. I må så opskriften. Og derpå skal leveres af med gallerne. Det skal blive sket. Nu skal vi teste vores styrke. Ja! Ja! Nej, forkert bedømt. Nej, den er alt for stor. Ja! Jeg er jo Superman! Miraklet er sket! Det er altså ikke meget ret. Du har ret. Men hvorfor står du der med tungen ud af munden? Hvorfor er du ikke rigtig trylledrik? Jeg snytter de galler! Nå, det er det ikke! Hvad er der sket? Mit ansigt! Hvad har jeg gjort? Formation, galtdag, ansigtsmuskulatur! Relation, konsistens! Hvad er det, Bryde? Ja, Stig har fået et gammelt middel mod spænding af ansigtet. Det middel, I har indtaget ved i løbet af få timer, sørger for, at I er ude af stand til at tale og kun ville komme med små lyde. Jeg smadrer ihjel! Du skal lave modgift! Har du fået en punkt, hvor den læste ligger fodtrykstillet? Eller så meget godt normalt, at vi kan få tilbage? Tænk, præsidenten. Tænk på, hvilken størrelse her det er. Det er hverken de der angreb, eller fremadret, eller floralt, eller blåret, eller... Nap! Hold op med kage! Hold på med stop! Det er fuldstændig tåbeligt, så kan I blive noget godt, eller? Ja, fanden! Det er taget røven på mig, de galler. Men jeg nægter at tabe ansigt igen. Mig, ene og mene, mig, jeg føler mig fuldstændig almene. Så ensom, trist og almene. Der er ingen, det er kun mig, som sidder på min metone. Jeg smider, svæver, og jeg skaber planer. Ingen der mygter, og ingen der aner, hvad jeg kunne gøre, hvis de funker mit ord. Og derfor er jeg alene, bare mit alene, stakkels mine mig. Der er ingen, der vil mytte, og ingen, der taler med mig. Jeg er som et stort dyr, der er fanget bag Mozarts små. Jeg er den smarteste, klogeste, mest attraktive. Gemmerne, dem skal jeg få til at pive. Når jeg ændrer verden, vil de se, hvem jeg er. Og indtil da er jeg alene, bare mit alene, stakkels med mig. Forhandling. Jeg forstår ikke helt udtale af støj. I kan grine med mig, gader. Vi har nægter at tabe ansigt igen. Du må heller ikke til at tabe ansigt. Dit ansigt kommer blot til at hænge mere og mere.
Chefs, er der brug for lidt ansigtsmuskulaturs-opstramningsmiddel? Det plejer det virke stort set med det samme, gør det ikke? Jo, det gør det altså, men det kræver, at man er villig til at forhandle, at man spørger penge. Giv mig det ansigtsmuskulaturs-opstramningsmiddel. Jeg skal give jer fri igen. Konserventum. Hvad siger de? Jeg siger ansigtsmuskulaturs-opstramningsmiddel. Jeg siger ansigtsmuskulaturs-opstramningsmiddel. Jeg siger ansigtsmuskulaturs-opstramningsmiddel. Jeg skal nok. Ikke alle de der menemuler, altså. Nå. Det kræver blot en ekstra ingrediens til den allerede nuværende eksisterende trylletræk. Men hvad er det nu lige der? Nå ja, jeg har det jo lige her. Et hår fra en teenager. Så, men husk nu, at det er ikke sikkert nok til de alle. Kom. Er det nu? Hold! Adgang forbudt! Homer! En hel her! De er overalt! Hvad så, stærke mand? Så skal du vise sig, hvad du er til! Din gamle supermand! Du kan garanteret ikke skide, at det kommer til stykket. Så er det godt. Du finder mig ikke mere. Du smager den knude. Obelix, nej. Jo, du smager. Obelix! Den her kommer som kaldet. Denne gang bliver det ikke mig, der taber ansigt. Det bliver jer! Cæsar, det var vel nok en interessant overraskelse. Datter. Nemlig. Jeg er kommet for at se, hvordan det går med de uovervindelige galler. Ja. Datter, vi er netop i gang med at kæmpe lidt imod dem, ja. Hvordan er det, de taler til mig, konserventum? Det bliver bedre lige om 2 sekunder. Bare vent, datter. Nej. Jeg forlanger, at det bliver gjort øjeblikkeligt. Hvor er gallerne? Hvor mange er de? De er 5, datter. De er 3, datter. Ved Kleopatra er det disse 3 galler, som er tilladt sig at ske med en helt romersk tradition. Er det dem, du er så frygtelig bange for? Må jeg så udbyde mig forklaring? Jo, konserventum havde meget travlt med at få fat i trylledrikken, så han kunne blive kejser. Men Miraculix har så sandelig med en slags trylledrik på lager. Ser man det? Jamen, jeg kan forklare alt, datter, ja. Helt overflødigt. Stop det mumleri og sæt afgang til grænseegnene, hvor der er hånd og kamp mod barn. Jeg kan forklare alt, datter. Jeg mener, jeg kan forklare det. Jamen. Og I 3, I får fri afmarch. Som tak for den tjeneste, I så besværligt har ydet mig. Men jeg siger jer, det er kun uafgjort. Vi mødes igen. Ja, money! Terningen er i kastet. En til jer. Leve Majestix for høvding! Leve Majestix for høvding! Leve Majestix for høvding! Leve Majestix for høvding! Woo! Og er der engang fejrer vi vores skæve galler. De 2 tapper helte på god gammel gallisk vis. Hele den stjerneklare nat. Med vildsvin af libitum. Og klang af bager og horn, drikkehorn og rungende latter over de skøre romer. Og hvor kære Troubadour sang sin helt særlige sang til den helt særlige lejlighed. Og det hele endte lykkeligt. Meisterix og Gudmine fik samtalekøkken og oprettet tilbud om parterapi til par med kommunikationsvanskeligheder. Og Troubadourix åbnede en musikskole for tonedøve musikanter, og Asterix uddannede sig som coach, og Obelix og Lille fik skiftet sig, og brylluppet varede i 7 dage og 7 nætter. Da de fandt ud af, at de ikke kunne få børn, adopterede de Profix, som blev så glad, at han fra den ene dag til den anden strålede af ansvarlighed, næstekærlighed, tålmodighed, samvittighed, overfølsomhed, beslutsomhed, hengivenhed, overbærenhed, ytringsfrihed og barmhjertighed. Done wrong, left your heart torn, said what devils do. Took us so low, only fools go, shook the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up
to you. With all the strange I found, there's nothing I can't do. Can you love
Pause.